Nej, du, det er sgu ikke det samme længere. Nå, nej, men det er jo... Jeg vil have en anden. Hvad siger Lone til det? Jeg kan ikke holde ud og se på det gamle apparat. Jeg troede, I havde det så fint sammen. Desuden haster det også, hvis jeg skal bruge tilbagekøbsgarantien. Tilbagekøbsgarantien? Ja, jeg fik 3 års tilbagekøbsgaranti. Fast priser det hele. Får du penge tilbage, hvis Lone og dig... Ja, ja, så får jeg en ny med stereolyd og fjernbetjening, tekst-tv. Det er service, du. Ekspert. 3 års tilbagekøbsgaranti på fjernsyn, video og stereoanlæg. I denne uge Florida-koteletter med ananas per halv kilo, kun 29,95. Rosen er friskere. Det er lykken, når ædet ruller sig ud til køkkensnavs eller din sarte hud. Renlighed i ruller, du ved, det er ædet papir på. Ædet naturkræb. Jeg skulle ud og flyve med min mor. Rejser I mindst 2 sammen og bestiller og betaler senest 14 dage før, kan I flyve til Danairs eventyrpriser i sommerferien. Hent eventyrbrochuren på nærmeste rejsebureau. Halløjsa, hvorfor ser du så trist ud i knollen? I aften får jeg slasket en eller anden fuldstændig smagløs fed mayonnaise i knollen. Simpelthen smagløs. Ej, så er jeg en meget mere heldig kartoffel. Jeg skal vende til Mirakelvip. Mirakelvip er lige præcis efter min smag. Så dejlig frisk og krydret. Mirakelvip. Intet smager mere friskt krydret. Undertøjet alle ved Gobi. Steven. Fun. Danmarks største læskedrik. Fun er fin, Fun er frisk. Find den Fun, du kan lide. Smag 1 eller 2 eller alle 10. Fun er Fun, det er Fun, vi kan lide. Når du ikke har luft i denne her, så har vi det i denne her. Og så kan du køre videre i denne her. Ring gratis og tegn et Falk abonnement på 80 81 55 55. Det er en god start. Du, Søren, kender du den lille forskel på drenge og piger? Ja, er det ikke den, der på tilbud? Hvad siger du? Husfavør. Altså, Ultra Pampers forskellige bleer til piger og drenge.